af YouTube. Der vil jeg gerne spille lidt, hvis jeg filmer. Og det er så spil sådan, eller jeg har faktisk fået 2 nye spil, og så en ny telefon, og så har jeg fået, så tror jeg faktisk ikke, jeg har fået mere. Det er faktisk godt. Men jeg bruger kun det, jeg gider ikke til at filme med sådan et program på iPad eller et eller andet kamera fra Canon eller sådan noget. Det har jeg også filmet med. Men lige nu, der bruger jeg min iPad Mini. Ja. Men det hvis vi spiller det er sådan noget, et eller andet James Bond eller sådan noget, så har jeg Lost Planet 2. Det var de nye spil, jeg har købt. Og så har jeg fået sådan en Huawei Asken Y550, tror jeg. Ja. Ses.